Thomas, hvad var det for en omgang at komme ind til? Det var dejligt at være tilbage i Sevilla. Jeg synes også, det var en god præstation langt hen ad vejen, og et godt point. Det lød som om, at fansene på stadion godt kunne huske dig, da du kom på banen. Ja, det gjorde det. Jeg vidste ikke helt, der var nogen, der havde spurgt, om de ville boo eller hvad. Jeg tror også, jeg har vundet et par gange mod Betis før, så der var lidt. Og hvad var det så for en kamp for jer? Jamen, de første 5 minutter, jeg synes, vi kommer godt ud, og så laver de jo et fantastisk mål. Der synes jeg, at de klarer det godt, drenge. Den er altid lidt grim. Stor udebane, godt hold. Skal ikke lukke det andet mål ind, så det handler om at holde kampen i live, og det synes jeg, vi gjorde. Og så kæmpede vi lidt med, at vi gerne ville spille mere direkte, end vi gjorde. Og det synes jeg trods alt også, at vi så til sidst formår at komme mere i bagrum, og Elias og Jordan får udnyttet især de to de rum, som vi faktisk gerne vil i langt hen ad kampen. Der var en hel del provokationer lignede det i forbindelse med det straffespark, der skulle tages, og de var nogle mindgames, der var i gang. Kan du prøve at beskrive, hvad der foregik derinde? Du var lidt midt i det hele. Ja, det tror jeg bare er Andalusien. Det er ikke noget, jeg ikke har set før i hvert fald. Der blev trådt lidt i pletten, og jeg fik at vide, at jeg ville glide, når jeg sparkede og sådan noget. Og så heldigvis ikke var jeg sparket, og noget tyssen og sådan lidt, så ikke noget. Ikke noget farligt, men det er det fede ved at spille hernede, der er tænding. Troede det, du skulle sparke? Nej, jeg tror bare, der var en af spillerne, der troede det, men han kender mig ikke så godt. Var du lige hen og klap målmanden på skulderen efter målet, eller var det det lignende i hvert fald, at du lige skulle... Nej, det var inden målet, var det ikke? Okay, det kan være. Det var bare fordi, jeg kom til at gå ind i ham, tror jeg, eller et eller andet. Det var ikke noget... Det kan jeg ikke, jeg kan ikke rigtig huske. Jeg kan godt huske et eller andet, men detaljen kan jeg ikke huske. Og et point her, Thomas. Er det egentlig okay, eller hvad tænker du? Ja, det er okay. Selvfølgelig 3 point havde været fantastisk, men vi må også være ærlige og sige, Betis er et godt hold at komme her. Det er ikke et nemt sted at spille. Det er en bane, der føles stort, og det er den sikkert også. Og et stadion, der runger. Så ja, I skal lade se der i dag en god præstation. At vi så stadig kun har 1 point efter 2 kampe, det er jo så skyld for et par uger siden. Ikke? Så ja, I skal lade se, synes jeg, det er en god udbanepræstation i dag. Og så er der derby lige om lidt. Ja, det var også noget af det første, Næs sagde derinde. Kryds OK, der er vi nu, og så fyld op depoterne. Det er selvfølgelig et stort fokus. Glæder du dig? Ja, helt vildt. Den kommer lidt tæt, men det bliver dejligt. Det er også derfor, du startede i dag, Emil Thoms. Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, vi har mange gode spillere, og det skal der også være plads til. Og så er der nok også noget om, at vi har et tæt kampprogram. Og det handler om, at alle er fitte til at kunne gøre en forskel. Så for mig 30 minutter at komme ind og brænde min energi af, det synes jeg var, det var måske meget fint til at vise. Jeg ved godt, det er sådan, det er, Thomas, men du siger også det her, det er meget tæt, og I har 60 timer forberedelsetid, og Brøndby har 5 døgn. Altså sådan, er det alligevel lige overkanten, synes du? Ja, jeg synes det overhovedet ikke, det er optimalt, at vi skal spille kl. 12, men jeg ved også, hvorfor vi skal. Og det er svært at stå og sige, at der ikke er i hvert fald små problemer i de kampe. Så det er ærgerligt for os, men det er, som det er. Det er ikke noget, jeg skal stå og brokke mig over. Man kan sige, det er vi fodboldfans, FCK og Brøndby, og det er jo selvforskyldt. Og du er klar om nogen af 60 timer? Ja. Bare lige til allersidst, Thomas. En du kender rigtig godt i Brian Riemer, han er blevet landstræner. Hvad tænker du om det? Ja, fantastisk. Jeg er super glad på hans vegne. Jeg har også skrevet til ham, jeg har ikke fået fat i ham, men det glæder mig rigtig meget. Jeg tror, det er et godt match. Det tror jeg. Og det landsholdsstop, det er endegyldigt. Det er ikke noget, der kan få dig til at genoverveje. Jeg tror, jeg sagde til min kone, der er 2, der måske kan få mig til at overveje det. Brian Riemer, og så Bo Henrik Samgaard, jeg skulle også godt prøve at have sådan noget. Så det er det. Det er for godt. Tak for det. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.